Kig dig omkring. Hvad kunne sådan en del i op, synes du, når du lige kigger på de andre og det er dig selv, du kan se? Hvad mener du? Jeg kan spørge en anden. Joanna? Hårfarverne. Ja. Det her er blondinerne mod brunetterne. Ja! Blondiner mod brunetter. Det er... Yes, jeg kigger mig rundt. Jeg tænker, dem jeg snakker med på turen, det er dem, der klart kan mest. Jeg har ikke snakket en skid med det andet. Og så ser han dig. Joanna. Frederik. Helene. Nadja. Og Stephanie. Det er brunetterne. Sydney. Og så ser han Sydney. Du og jeg, vi har et lille problem. Du skal farve hår. Yeah. Fordi da jeg lavede de her to hold, der sad du med en blond peruk. Og så tænker jeg, no way, det sker ikke det her. Og så går min verden i stykker lige der. Altså, jeg får kvalme, og jeg tænker, det hele er ødelagt nu. Bror, altså, jeg er ikke klar til det der. Det gider jeg ikke det der. Hvad? No way, ellers tager jeg hjem nu, og jeg er fucking serious. Sidney, hvad er det for noget? Jamen, problemet er, i sådan folkeskolen, der har jeg altid... jeg var den eneste i min klasse, som har mørkt hår, og... Det er lidt åndssvagt, men jeg har faktisk haft nogle issues med det, og... Hvad hedder det? Jeg følte mig ikke god nok og sådan noget dengang. Come on, mand. Du er en voksen mand. Er du ikke Sidney Lee? Snakker du om, du blev bullied i skolen? Nu stopper det. Og det kan godt lyde som en bagatel for nogen, men det er det overhovedet ikke for mig. Det er en kæmpe ting, som jeg stadig går og ruder med. Hvad med blondineholdet? Det er ikke noget med hold at gøre. Det er rent, at jeg bliver sat over på det hold, og jeg føler, at det er ydmygende for mig. Og især, når jeg er gået og tænkt over det hele mit liv. Jeg er mørkhåret, og jeg vil ikke dømmes på en fucking peruk. Valget er dit. Kæmper du for blondinerne, som jeg har bedt dig om, eller giver du op efter 2 minutter i junglen? Ej, du giver ikke op, Sidney. Ej, så står vi nu. I starten tænker jeg, at altså, det var en meget sjov joke. Altså, jeg tænkte, nej, selvfølgelig vil han ikke hjem. Altså, vi er lige kommet. Nu har du fortalt en historie. Jeg har taget min beslutning, og jeg kan ikke stå inden for det her. Det er noget, der fylder meget i mit liv. Nej, det gør du ikke. Ja, det gør du ikke. Kom, ja. Nok ej, du giver ikke op, Sidney. Ej, så står vi nu. Det er noget, der fylder meget i mit liv. Ej, det gør du ikke. Ja, det gør du ikke. Kom godt hjem. Hvad?